Hold kæft, den er stor. Der fik jeg slim i hele hovedet. Føj, mand. Tag med mig en tur ned til Pins Mølle Put and Take, og her gør jeg mig altså lige klar med alle de ting, som jeg nu skal bruge til fiskeriet. Og dagen starter altså med, at jeg prøver sådan en lille gennemløbsblink. Så startede fiskeriet ellers bare her i Kildevældet, og der skulle altså ikke gå længe før, at den første fisk var på krogen. Fin lille regnbueørred på, jeg vil skyde 800 gram måske. Så gik jeg ellers bare ned til søen og tog nogle kaster, der gik altså ikke længe før, at der var bed igen. Dagens anden fisk blev altså til sådan en fin lille guldørred her. Der fik jeg slim i hele hovedet. Føj, mand. Fandme en fin fisk, vil jeg sige. Helt slimet mine briller nu. Så fortsatte jeg ellers bare fiskeriet, og der gik ikke længe igen, og den her gang en noget pænere fisk, vil jeg sige. Jeg fik i øvrigt skiftet min genløber til en wobbler, som man ser senere i videoen. Ja, tak. Hold kæft, den er stor, mand. Wow. Der fik jeg ellers lige et dask på hovedet, og se nu her en smuk fisk. Og som man kan se her, har den altså slugt wobbleren fuldstændig. Fiskefinger. Og her kan man altså se forskellen på nummer 1 og nummer 2 guldørred. Det var det for den omgang. Ses.